Velkommen til AOF Nord. Jeg vil her demonstrere, hvordan du kan lave pandekager med hytteost og husk, og dertil en hindbærmus. Først blendes 250 gram hytteost. Dernæst tilsættes 4 æg. I stedet for mel kan man bruge husk, i det her tilfælde 2 spiseskefulde. 1 teskefuld vaniljepulver tilsættes. Og endelig rives en halv citronskal ned i. Dernæst blendes rigtig godt, og dejen står til den bliver lidt tyk. Pandekagerne steges i smør på panden. Hindbærmusen består af 1 dl hindbær, der koges. Lidt vaniljepulver fremhæver smagen. 2 dl piskefløde eller 1 dl piskefløde og 1 dl skyr blandes i. Endelig fyldes pandekagerne med mussen, og der serveres. Gå ind på vores hjemmeside aof-nord.dk, find opskriften og læs meget mere om AOF Nords tilbud.